Hej Nikolaj. Hej Lasse. Velkommen til Spinning. Ja tak. Det er godt at se dig. Jo tak. Du har været savnet. Ja. Sådan nærmest lige siden første gang, hvor Lige du var siden her. første gang. Så ja. Ja. Jamen, det går strålende, kan jeg fortælle dig. Der er stadigvæk farver på skærmene. Er der det? Kan du ramme farverne? Ja. Jeg har været helt oppe i det røde felt nu. Med ild og sådan en fugl til sidst, der er på ham. De kalder dig ørnen for Vordingborg lige om lidt. Ja, det gør de. Nå, det bliver spændende at se i dag. Ja. Hvordan er din form, den er? Ja, altså den kan jo kun være bedre end din jo. Ja, kan den det? Der skal jo ikke så meget til. Det var den jo ikke rigtig sidst, men altså... Jeg tror, jeg kan gå baglæns, så kan jeg gå hurtigere end dig. Ja, og det skal vi heldigvis cykle i dag, kan man sige. Præcis. Ja. Jeg må nok indrømme, at jeg er en smule bagud. Jeg havde lige lidt halssygdom der den ene gang, og så sidste gang, der var bilen sgu frossen. Ja, violinen spiller. Jeg får jo en besked fra ham 10 minutter før, sådan, der om 2 minutter. Så 5 minutter før, så sender du et billede af, at du sidder i en fuldstændig frossen bil. Ja, men det var fordi, det er faktisk en pisse dårlig undskyldning, men den er pissegod. Nu skal du bare høre. Du har haft en elbil, hvor du sikkert på en app kan sige, hvornår den skal være varmet op. Ja, det har jeg, men det er jo min kone, der har den jo. Altså appen? Nej, bilen. Nå. Ja, så jeg har jo sådan en gammel varevogn, man skal tænde og slukke og dreje. Man tror, den var et stykker. Nej, den er blevet lavet. Ja. Men hun har jo så taget vinduesskraberen. Ja. Og det var meget koldt den anden dag. Det var minus 4 grader. Undskyld. Er du klar igen? Jeg er klar. Fortsæt. Det var minus 4 grader. Og så... Minus 4 grader? Ja. Har du ikke et dankort, du ikke bruger? Det var jo det, jeg måtte prøve at skrabe den med, men der var jo både is, ja. Indvendigt og udvendigt. Ja. Ja. Forfærdeligt. Ja. Og jeg var færdig 10 minutter over. Og så kom Nikolaj ikke til Spinning, for der var is både indvendigt og udvendigt. Der var is over det hele. Det var iskoldt. Der er en masse dårlige undskyldninger, men det er mest indvendigt. Præcis. Ja. Men nu er der fucking, ikke? Kraftedeme. Det bliver fedt, mand, ikke? Nu bliver det godt. God dag. Nu bliver det godt. Ja. Ikke? Jo, vi glæder os. Skal være nogen, der holder lidt gang i dig. Altså, jeg spiste kylling og nudler i går. Det er nok det tætteste. Men altså, jeg er jo ikke på Doom-holdet som ham der over hele morgen, middag og aften. Nej. Jeg er på fornavn med samtlige kebabmænd her i byen. Ja, det har været lidt svært at holde kosten. Jeg skulle til at sige, lige siden slutningen af november. Jeg skulle til at sige i forhold til sidst, men det var ikke fordi, det gik sådan super godt med at holde kosten hver gang sidst, synes jeg. Nej. Men den her gang er det helt forfærdeligt. Jeg føler heller ikke helt det samme. Altså, det er ikke fordi, vi skal nå en vægtklasse. Nej, vi skal bare sørge for, at lovbasserne de er klar, ikke? Præcis, der er ikke helt samme pres på den her. Nej, det burde der måske have været. Så havde du måske kommet op om morgenen. Det kunne godt være. Og vi kunne have tabt os lidt. Ja. Det gør vi næste gang. Næste gang. Der bliver det vildt. Ja. Jeg tror næste gang, så er du simpelthen nødt til at vælge, hvad vi skal. Ja. Og så prøv nu at se, om ikke du kan finde et eller andet, som du kan vinde i. Ja. Der må være et eller andet derude, altså noget sportsligt. Ikke noget med at pakke gaver ind, eller have dårlige undskyldninger eller sådan noget, men noget sportsligt. Der må være et eller andet, som du er bedre til, end jeg er. Ja. Du finder på noget næste gang. Der findes faktisk utrolig mange ting, jeg er sikker på. Ja. Jeg finder det vi helt skal bare rigtigt. lige komme i tanke om dem, ikke? Skal vi lige. Jeg finder det helt rigtigt. Ja, jeg glæder mig. Ja. Det bliver rigtig godt. Det gik skide godt. Altså jeg vil sige, at jeg tror, at Lasse han har doping i sit vand. For jeg synes, det gik bedre, da jeg drak af hans vand. Har du drukket af min vand? Ja, selvfølgelig er det det. Du var der jo ikke. Nej. Så det var jo nødt til, at jeg var tørstig. Jeg var kortvejt nødt til at forlade lokalet. Ja, kort var en halv time. Og så kunne jeg ikke komme ind igen. Nej, det var så ærgerligt. Fordi døren låser. Så måtte jeg sidde ude foran og filosofere lidt over mit liv. Og skamme dig. Og skamme mig.
Jeg bruger faktisk ikke særlig meget tid på at skamme mig. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men, hvordan gik det i dag, Nicolaj? Jamen, det gik faktisk rigtig godt. Ja. Jeg var ikke så god til de sidste bakker, må jeg indrømme. Jeg synes, du er ikke så god til med at stå op, eller hvad? Nej, du sætter dig hurtigt. jeg har lidt, det gør lidt ondt i knæene. Ja. Det er fordi, jeg er et af de børn, der blev kørt, da jeg var lille. Sådan, kørt i skole og kørt ting og sådan noget. Ikke? Der vil jeg opfordre på det stærkeste til, når mor og far siger cykle, så skal I cykle. Ellers så får I sådan nogle gamle knæ som mig. Bum, der var lige lidt der. Det var lige guldkornet, det var gratis. Ja, det skulle i orden. Til alle forældrene derude. Lad børnene cykle. Ja. Også i regnvejr. Ja, specielt i regnvejr. Ja. Man kan sige, at der er det jo både show og det alt muligt andet der, så vi kan altid redde den. Så gør vi det, vi er bedst til, det er at improvisere. Og se dumme ud. Ja. Ja, det skal nok blive en fest. Altså, Lasse har jo fordel, han kan jo lave ormen, så en orm sådan der, midtvejs. Ja, det der er jo ingen, på en spændingscykel. Det har jeg aldrig set før. Det har aldrig set før. Nej. Det bliver det nye. Ja, vi skal lige snakke med Anja om, hvad vi må og ikke må, tror jeg. Hvorfor stiller du egentlig op til det her Biking for Cancer? Jamen, jeg har jo i forvejen svært ved at sige nej. Og når så er til et godt formål, så bliver det jo endnu sværere. Det er du fuldstændig ret i. Vi har det jo med at stille op, når der er et eller andet. Ja. Man kan stille op om, synes jeg. Ja. Og kræft, det er jo noget, der berører os alle sammen. Så det var da et meget godt formål. Ja. At bruge lidt tid på. Det er du fuldstændig ret i. Ja. Ja. Jeg er helt enig. Ja. Ja. Og Nicolaj, hvis nu man gerne vil støtte indsamlingen, kan man så gøre et eller andet? Ja, så kan du støtte på MobilePay lige her. Det var for højt op, var det ikke? Det kommer til at sætte lige i ansigtet. Det er perfekt, det er helt perfekt. Lige her. Så tryller du den meget frem. Den røg helt lortet. Ja. Den tager vi. Og så et par nye strømper. Og så et par nye strømper til formanden. Ja.